Der er Dumic en udsejr, 3 point. Nej, det var ikke sådan der. Du må ikke smile, jeg gør det. Åh, det er rigtig nok, du må gøre det. Jeg er glad, det er et godt sådan, ja, det kan man. Ja, det er godt sådan. Skår vi jo et mål med hinanden, så får vi 3 point. Det er rigtigt. Det er tredje kamp i udkamp i streg, hvor I holder nullet. Hvad er det for nogle ting, I har fået til at fungere, i hvert fald på udebane? Jamen, spørg lige igen. Altså, det er jo lige det psykiske nogle gange på udebane, at udebaneholdene... Det er jo helt væk, der sidder og siger det. Spørg lige igen. Jeg skal nok komme hjem. Vær over med os, Magnus. Vær over med os. Kom her. Det virker, som om du også selv oplever en støt og rolig stigende formkurve. Hvordan... Det er det værste interview, jeg har lavet. Ja, det er faktisk det værste interview, jeg har også nogensinde lavet. Det er det faktisk. Det er helt vildt. Men det siger ikke så lidt. Det er det virkelig. Jeg er faktisk kommet med på en badebillet i Brøndby. Det er helt sindssygt, ja, det er dårligt interview. Top mand. Det er skønt. Skal det gå? Ja. Svar på flere spørgsmål. Vi kan godt gøre os. Flere spørgsmål. Og de der siger det der med min formkurve. Ja, præcis. Jeg vil gerne sætte fokus på, at du er blevet god, jo. Jeg er god. Altid været god, men det er endnu bedre. Så jeg skal jo træne mindst lige så meget som ham, og så mere for at blive bedre. Er det ikke det? Jo, tak. Kæft, det er virkelig...